Goddag alle sammen, og velkommen til anden episode af Cotton Gizmar. Det må det være, ja. Vi står lige ude i den her lille terrasseting, der er sådan i Sonjas, som man kan sige, lejlighedskompleks-ting. Jeg skal til træne nu, klokken er ligesom 12. Jeg skal lige have nogen lige drikke først. Jeg skal bare op og træne noget ben. Hvis I kan finde den et eller andet sted, jeg har ikke fundet den i Danmark endnu, men man kan få den i Sverige. Det er den bedste Monster Ultra, der er. Mwah! Top the lærers. My life. Yeah.
Så har vi lige siddet inde på Espresso House. Jeg fik redigeret en video. Jeg kunne render den, fordi det tager cirka 2,5 time for en video på den længde. Men jeg fik redigeret en video, overført clips, gjort de ting, som jeg lige kunne få gjort. Og nu skal vi bare hen og få nogle af. Vi skal over til noget, der hedder sushi-rullen, hvor du får sådan nogle sushi-ruller. Det er størrelse med 3-5 stykker. Det koster ikke super meget, men man kan få et tilbud for 2,50, hvis man lager deres Instagram. Så det regner jeg med at gøre. Aftensmad, salat med æg, tørner, tomater, salat, rødløg, kylling, alt det lækre. Så vi har sat med Mentalist, mig og Sonja. Så vi var ned til toget, som vi skal have ind til Stockholm Central Station, hvor jeg skal tage bussen fra. Jeg har en proteinbar, en light sodavand, så har jeg noget vand, og så har jeg donut. En donut. Så det kan man sige er min lille dessert, som det der slik jeg spiste tidligere. Jeg kan lige hurtigt snakke om en gang om ugen, der regner med at have en refeed dag. Ikke hvad man kan kalde en cheat dag, fordi min kalorier er kun måske 50 højere. Det eneste der gør, det er at jeg opper min kulhydrat rigtig, rigtig meget. Og så sætter min fedt ned på 30%. Så kan man sige, at den ene dag om ugen, der ryger min carbs through the roof, som giver mig på en eller anden måde et ekstra boost. Forhåbentlig. Det kan godt være, at jeg lige lægger en enkelt cheat dag i midten eller et eller andet. Bare for at man kan sige, få min forbrænding op igen, hvis der nu ligger lidt lav. Så nu skal vi i hvert fald ned til bussen. Englisch kann. Der möchte bitte nach vorne kommen. Das ist ein Cola mit Radwasser. Gute Elsammen. Kæft mig over en, fuck. Nå. Jeg står her på en rasteplads. Klokken den er 2 om natten lige nu. Vores bus, eller ja, bussen jeg kører, den holder derovre. Så vi har lige fået 20 minutters pause her ved en Mac'en. Kæft, jeg gad godt spise noget Mac lige nu, men det er slet ikke kalorier til. Jeg tager da også en café nogle steder, men jeg kan sgu rigtig se den. Men ja, det er sgu meget dejligt at få en pause. Det står meget varmt inde i den her bus. Og jeg kan allerede sige nu, at jeg ikke er så stor fan af det, som jeg er af toget. Der er stadig 6,5 timer nu. Det er lang tid. Jeg tror ikke, jeg har fået sovet nu, men det håber jeg kan, når jeg kommer op igen. Men jeg tror lige, så er det stille og roligt på grund af. Ja. Amper. Det er sgu dejligt.